Dejlig have, fyldt med gylden sol, fyldt med duft af lilje. Se, jeg har haft lækker på parallelklassen. Det er så irriterende, at han ikke gider snakke til mig. Det er fordi, du er så grim. Men jeg har en perfekt idé, for jeg kender Ulle, og han kan gøre dig smuk. Jeg glæder mig til at møde Ulle. Se, det her er Ulles salon. Kom, vi går ind. Hej, mit navn er Ulle. Kom ind i min salon. Ja, sikke et trafikuheld. Nå, lad os få en bleg. Du skal gøre hende smuk. Smuk, altså beauty. Ja. Altså beautiful. Altså, jeg har en kjole som, eller en top som den her. Den er ikke så god. Og så har jeg noget som den her, den skal ikke meget fastelavnskjole. Og måske har jeg noget til den, nej. Men så har jeg sådan en her. Hvad siger du til den? Perfekt, jeg ved det ikke. Du har jo også fået lidt strøm på den lille bænse. Jeg har ikke råd til andet. Det må vi få gjort noget ved. Hvad gør dig beauty? Nu vil jeg give dig den her på. Sammen med de her hotpants. A.k.a. nederdel. Ikke også? Og så gør dig beauty. Du skal bare sætte dig her over stolen, og så giver vi dig lidt makeover, og så ser du bare her. Nej, jeg er bare her. Du kan også se Ullas specialdesignet fra Taiwan. Ja, specialdesignet. Altså min karriere der har på oldskygger på mange piger. Som regel pæne piger. Men altså i dag der har vi sådan en mindre heldig pige. Så nu lukker du lige øjnene her. Ja, det er beauty. Such a beauty. Prøv på her. Så, nu er det beauty. Du skal lige, vi tager det lige med her bagved, og så gør vi det beauty. Så hvis du kan følge mig her. Du går ud af døren her. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you, so I wouldn't let you blow my mind. Åh, fang! Your sweet little Åh, kom, fang! the smell of you in every single dream I dream. I knew when we collided, you're the one I have decided. Hvorfor? We had the best years of us.